Vi er rigtig på landet, og lige derovre, der bor familien Lyne. Deres hverdag, det får selv den mest travle og stressede børnefamilie til at ligne en ren badeferie. Fordi far Per, han er alene far til 8 børn, hvor de 6 stadig bor hjemme. Så det med lektiehjælp og madlavning og rengøring og tøjvask, det kræver selvfølgelig alle de kræfter, der er. Så det med at gå i haven, det er der altså ikke særlig meget tid til. Så godmorgen I to. Godmorgen. Det er godt, I er med. Jamen, det er vi da. I er friske? Ja, klar. Det er godt. Jamen, hvis jeg kører i taxa, så følger I efter mig. Det gør vi. Ja. Selvom Per han bor her langt ude på landet, så har han ikke nogen bil. Så hver dag så henter den her taxa børnene og kører dem til skolebussen. Lige om lidt så finder familien Lyne ud af, at det bliver nogle helt almindelige dag i dag, fordi skolebøgerne, de er nemlig byttet ud med alle de her havehandsker. Og så skal vi ned her, ikke? For få år siden levede Per det hektiske liv i København med et lederjob i reklamebranchen. Siden da har livet taget en drejning med en skilsmisse, hvor Per stod alene tilbage med en stor børneflok. Familien flyttede på landet, hvor Per i dag først og fremmest er far med kæmpe F, og derudover arbejder freelance som tekstforfatter. Børnene de nyder livet på landet og i den store have. Men de mindste, de drømmer om en hule, og Per, han drømmer om et sted i haven, hvor han kan puste ud i den hektiske hverdag, og alle drømmer de om blomster og et sted i haven, hvor hele familien kan samles. Men tid og økonomi er de 2 faktorer, som har gjort, at det endnu ikke er blevet til virkelighed. De 2 voksne sønner, David og Alexander, og moster Lotte, som er på besøg, ved, vi kommer. Men alle de andre, de finder først ud af nu, at deres ønsker for haven snart vil blive opfyldt. Godmorgen! Hvordan går det alle sammen? Var der nogen, der troede, de skulle i skole i dag? Også dig? Godmorgen! Godmorgen! Hej med. Stod I her og ventede på taxaen? Ja, det gjorde vi. Ja, vi gjorde. Altså, på sænket og vi Sænket og vi ringede og lorteselskab. Prøv lige at se, om de her havehandsker, de passer dig. Hvad? Prøv lige at tjekke det. Jeg tror, vi skulle have trukket arbejdstøj. Jamen, ved du hvad, det kan du altså nå endnu. For jeg vil bare sige, at I skal altså slet ikke i skole i dag. I har fået fri fra skole. Fordi I skal alle sammen en tur i haven. Værsgo. Tak. Hold da op. Og værsgo. Nu tror jeg, det er på tide, at vi får lavet noget ved den have der. Nå, er vi her alle sammen? Per, fordi det er jo noget af en flok, vi skal holde styr på den her gang, jo. Ja, jeg er vant til det. Ja, så vi er her alle sammen. Bare sige, det er jo altså en rigtig dejlig have, I har. Den er jo stor og med flotte træer og sådan noget. Men altså, vi lige besluttet os for, at vi godt vil gøre den endnu federe. Så bare høre, er der nogle ting, sådan, I mangler i haven? Hvad siger I? Træhus oppe i et træ. Ja, men det er da en rigtig god idé. Det har vi ønsket os længe. Ja, det har vi ønsket jer. Og prøv, Martin, det kan vi godt hjælpe med, kan vi ikke? Altså den der fantastiske skov, som vi kan kalde det herinde med de utrolig store træer der. Altså der skal vi da have lavet en hule ind. Hvad? Og hænge op i det træ der. Det er da fantastisk. Ja, det bliver fantastisk. Ja, og så Per, altså far til 8 børn. Altså, har du overhovedet et sted i haven, hvor du ligesom siger, der kan jeg lige sidde og slappe lidt af i 5 minutter? Jeg flytter sådan lidt rundt efter solen, men jeg holder meget af at sætte mig ud i haven, når solen skinner. Og selv sådan en dag som i dag, når solen skinner, så med trøje på eller et eller andet, så har jeg nogle lægstole med hjul, jeg kan trille rundt efter solen og sidde og læse eller skrive. Jeg læser og skriver meget. Men vi vil nemlig rigtig gerne give dig et sted, hvor du ligesom kan være dig selv. Ikke, Bettina? Det vil vi rigtig gerne. Og vi har faktisk her på morgensolen, den lige strejfer derop nu ved havemøblerne. Der skal du have din egen terrasse. Ja. Og det er sådan lidt forbudt for børn, hvis det kan lade sig gøre. Har du hørt det? Hvor du kan sidde og nyde det med en masse blomster. Nå ja. Så det bliver dit sted. Godt. Ikke? Og så vil vi også godt give jer et sted, hvor I alle sammen kan være sammen, når I er her. Og det skal være ved bålstedet, som er her, som kommer til at ligge herovre bagved. Okay. Og det bliver et ret flot bålsted med nogle specielle stole. Det er meget specielt, kan vi godt sige. Ja, men, og den skal I glæde jer til at se. Ret fede, ja. Alright. Så jeg bare høre, altså tingene, de laver jo ikke sig selv, jo, så er I klar? Ja. I har havehandsker på, hvad med jer? Har du havehandsker på? Der er nogen, der har hænderne i lommen, kan jeg se. Ja, vi finder nogle handsker, ikke? Kom. Det er bare smukt, det der. Ude på plænen og i skovbrynet er de mindste gået i gang med at hjælpe Bettina med at sætte af og grave. De 2 voksne sønner, Alexander og David, skal derimod hjælpe Martin med huleprojektet inde i skoven. Vi skal have lavet en masse brædder til den her hul. Jeg har lavet det første her. Det er 75 cm langt. Og så skal vi lægge 9 cm til per bræt, vi skal have lavet. Så en af jer skal stå og strege op og skære, mens den anden han så skal bore de huller her. Der har jeg så lavet den her skabelon,
fordi der skal altså bores rigtig, rigtig mange huller. Og det er bare at lægge ned over, og så bore. De skal være 84 cm lange. Ja, den næste skal være 84, og så lægger du 9 til, og lægger 9 til, og lægger 9 til. Indtil vi har 20, så skal vi over i et nyt mål. Hulen skal styres og holdes på plads af et langt og tykt tov. Derfor skal alle brædderne have huller, som tovet senere skal igennem. Mange brædder er jo også ensbetydende med mange kilo, og en sikker og solid fastgøring er selvfølgelig et must. Og det er der 2 måder at gøre på. En rigtig og en forkert. Martin, han giver dig den rigtige. Hulen, som skal op og hænge imellem de 2 træer her, den skal selvfølgelig have et fundament, for at den ikke falder ned. Den typiske måde, man ser, når nogle folk hænger noget op i deres træer, det er, at de har bundet noget omkring deres træer. Det kan man faktisk se, det har gjort her. Det er en rigtig, rigtig dum idé, fordi al vandtransporten, den fungerer altså ud i den yderste centimeter af barken. Så det, man gør her, det er altså, at man kvæler alt vandtransport i sådan et træ. Den rigtige måde, det er altså at bruge sådan et bord som det her, og så ellers bare bore igennem. I skovkanten graver vi ud til terrassen, som jo primært er til Per. Det kommer der en hel del overskydende jord ud af, men det genbruger vi ved bålpladsen, der skal blive familiens nye samlingssted midt i haven. En god idé, fordi vi på den måde både sparer tid og penge. Ideen er Mortens, Ønskehavens egen arkitekt, og ham har jeg besøgt tidligere for at høre om planen for familien Lynes ønsker. Det er jo en familie med 8 børn, med rigtig meget krudt i. Og de har en masse ønsker om at komme ud i haven, men man kan sige, heldigvis så har de jo en dejlig stor have, så der er masser af plads. Det må man sige. Det er jo faktisk næsten en park, ikke? Mere end det er en have. Der er skov med nogle rigtig flotte gamle træer i. Der er et skovbryn, et stort skovbryn, der trækker ned igennem hele haven. Og så er der kæmpe græsplæne. Så hvad skal vi starte med? Jeg har lyst til, at der var sådan et svævende tema. Børn elsker at udfordre tyngdekraften, hoppe og springe og balancere og sådan noget. Så jeg tænkte, at man kunne hænge en hule op mellem træerne herinde i skoven. En god idé. Så man kan balancere op af nogle torve, komme op i hulen her. Og en anden hule kunne jo så være her i skovbrynet. Man kunne sådan trække skovbrynet rundt, så det laver en hule, hvor der var plads til, at Per han kunne gemme sig herinde. Så han kunne få lidt ro og fred. Så der kunne være lidt ro og fred, og børnene bliver nødt til at sætte farten ned, før de kommer herind på hans lille terrasse. Og ude på græsset, der skal vi have gravet et lille hul og lavet en lille høj. Og så kan man tænde et bål hernede i bunden. Ja, for det er jo et af ønskerne, det er, at de gerne vil have et sted, hvor de kan samles. Hvor man kan samles. Og over på højen, der kan man lægge nogle sten, så man kan sidde herover. Og så kunne jeg godt tænke mig, at det svævende kom tilbage. Så vi skal have en svævende stol, så man kan sidde her med fødderne lige over jorden og nyde bålet, hvis man er lidt mere et legebarn. Og det er familien jo. Dem er der i hvert fald nogle stykker af. Og på den måde så mødes de alle sammen, alle legebørnene og de voksne og dem, der er midt imellem, omkring et nyt samlingssted, deres bålsted her. Super fedt. Rigtig god idé. Vi har jo den her vold, der skal være her. Det ser jo meget voldsomt ud nu, og det skal overhovedet ikke være så høj. Vi sidder lige og kigger arkitektens snittegning her. Der kommer de her sjove stole, vi skal sidde i bålstedet, som bliver sænket lidt ned. Og så kommer volden, som vi har her, der skal sættes nogle rækker med kampesten i. Så den skal jo flades enormt meget ud. Så er det jo heldigt, at Bettina har rigtig mange hænder til at hjælpe denne gang. Malte, Gideon, Elliot, Serafina, Celeste, Erance. Ved hulebyggeriet har Martin også hjælpende assistenter fra familien Lyne, nemlig de 2 store sønner, Alexander og David. Per, du er jo enlig far, altså til 8 børn. Ja. Hvordan er det? Det er pragtfuldt. Ja, det må det være. Det er fantastisk. Det er skønt. Men jeg vil måske også sige lidt hårdt, eller hvad? Selvfølgelig er det hårdt. Ja. Det er der ikke noget at sige til. Men børnene er utrolig velfungerende. Ja. Og når man er så mange, så er det ligesom de gode gamle dage med storfamilierne. Det giver sig selv. Alle hjælper automatisk til. Det falder naturligt for. Ellers kan det ikke lade sig gøre. Altså, jeg har jo så selv kun 2 børn, og det synes jeg jo er sådan... Jeg synes jo bare, der er planlægning med 2 børn, ikke? Jo. Og når jeg skal ud og handle ind, så køber jeg måske sådan, 3 liter mælk. Altså, hvordan ser din indkøbsvogn ud, når du er ude og handle ind? Jeg er meget populær i Kvickly. Ja, det må du være. De siger, nu kommer Per. Ja, simpelthen. De overvejer, at de skal anskaffe en mega indkøbsvogn til mig, ja. Jo, men jeg har som i går for eksempel, det er 2 indkøbsvogne fyldt. Altså både for neden og for oven og med læs på. 2 indkøbsvogne. Og det er bare frem til torsdag. Ja. Det er jo 8-10 liter mælk og yoghurt og mel og sukker og det slags, ikke? Og så slæber jeg, og så kommer børnene og møder mig op i bussen med en trækvogn. Og så, når jeg står i bussen der, så læser vi op i en trækvogn, og så trækker vi til sidste stykke hjem.
Jeg kan godt høre, at I har et godt samarbejde derhjemme. Det kan man høre, det fungerer. De kommer helt af sig selv. De kommer selv og spørger, skal vi hjælpe? Og det er ikke bare en, der kommer. Nogle gange kommer hele flokken med trækvogn, og så står de alle sammen og møder mig med store smil. Altså, vi tager det hele med højt humør, vil jeg sige. Og det er også det, der giver energien til, at det kan køre, og det fungerer. Det er, at vi netop tager det hele med højt humør og positiv energi. Så kan man overkomme, hvad der kan forekomme umuligt i virkeligheden. Ja, fordi børnene bor jo altså fast hos dig. Det vil sige, de er jo her altid. Altså, det er jo... Ja. Der er jo aldrig ro. Der er aldrig ro, nej. Så jeg har ikke haft den eneste weekend til mig selv i knap 2 år. Uden børn eller noget. Og så håber jeg altså, at terrassen derovre kan give dig lidt ro på en gang. Det bliver spændende, det gør det. Og nu får I så nye elementer ind i jeres have. Vi er i gang med noget bålplads her og noget andet. Jeg ved jo ikke engang, hvordan det ender med at se ud. Nej, det ved du ikke, men det får du at se jo. Det får jeg at se, Men hvordan tror I kommer til at bruge haven nu sådan med de nye ting, der kommer til? Det bliver fantastisk. Ja. Det er jo sådan noget, altså nogle af de her ting er jo ting, jeg selv har drømt om at ville lave, men aldrig haft tid til. Der er hele tiden noget at se til. Det er svært sådan med de større projekter. Ja, det er godt. Og nu skal vi også have den her bål. Altså, vi når ikke færdig med det i dag, det kan jeg sige det, men altså, vi skal i hvert fald have jævnet den her jord lidt mere ud, ikke? Martin og drengene, de er i fuld gang med at lave den hule, som skal være oppe i træerne med den der hængebro, som skal være efter. Hej med jer! Herinde der bliver der gravet på livet løs til Pers terrasse, og senere i dag der kommer der også grus ned. Og så er der Bettina, hun er i gang herovre ved det, der skal være rammen omkring bålpladsen. Og Bettina, du har sat nogle stolper i jorden. Hvad skal de bruges til? Jamen det er jo til de her vippe-hængestole til bålpladsen. Ja, vi får jo først meget mere at se i morgen jo. Nå, så fortsætter vi bare. Ja, det gør vi. Vi skal lige tjekke, om det er i mål, det her nu. Det er vældig. Dagens sidste opgave består af malerarbejde. Stolperne til hængestolene får en knaldrød farve, og familien Lynes yngste medlem, Gideon, viser ingen tegn på træthed, selvom den har stået på havearbejde i næsten 10 timer. Tak for i dag alle sammen. Det har været en rigtig, rigtig god dag. Vi er ikke helt blevet færdige med vores projekter, men det er også med vilje, fordi vi vil rigtig gerne have, at du, Per, kommer tilbage først om 2 dage med de 6 mindste børn. Ja. Så hvis I kunne tage væk, og så komme tilbage, når det hele står færdigt. Ja, det må vi finde ud af. Vi løser tingene i den rækkefølge, de kommer. Det er godt. Og så beholder vi selvfølgelig de 2 sønner, ikke? Altså Alexander og David. I løber ingen vejen, og det gør Moster altså heller ikke. Jamen, nogle af os, vi ses igen i morgen tidlig, og I andre, vi ses i morgen. Så tak for i dag. Det var godt. Man kan da godt lige give et klap på skulderen, ikke? Morgen. Der er allerede godt gang i hulebygningen her, kan jeg se. Hvad er planerne for i dag? Hvad skal vi nå? Ja, vi har noget belægning derovre, der skal startes op på i dag, og så har vi en bålplads, vi skal have lagt nogle sten i omkring. Og så skal den her hule jo altså indtages i aften. Så den skal være færdig i dag. Vi har altså lidt at tage fat på. Vi har valgt en brosten, som skal være kant til bålstedet. Når man ligger i en cirkel, så er det altså vigtigt at have et midterpunkt med et fast mål ud, så man får en fin, præcis cirkel. Nu er det jo brosten, vi ligger, så de varierer jo noget i størrelsen. Så jeg har valgt, at den lige linje, den skal være ud mod græsset. Jeg lægger det i højde med græsset og følger egentlig lidt terrænet her. Så gør det også nemmere, når man skal til med plæneklipperen. Og så sørg for, når I ligger brostenen, at de ligger plant, at de ikke står og vælter. Det gør altså, at det ser rigtig fint ud. Det her grantræ, det er en dansk nyskabelse, og det er faktisk imponeret, selvom det ikke lige umiddelbart er til at se det. Det er endda uden brug af tungmetaller, så man behøver altså ikke at male ekstra for at beskytte mod rød og svamp. Og så lige en servicemeddelelse til alle de folk, der kører på genbrugspladsen. Sådan noget som det her, det skal faktisk ikke i en deponeringscontainer. Det skal bare i småt brøndbart. Bunden af bålstedet her, der lægger vi piksten. Når man skal i gang med at lægge piksten derhjemme, så er det altså vigtigt, at man ikke er for hård ved sig selv, for det er svært.
Det, man skal gøre, det er at kigge på stenen. Det vil sige, at vi skal finde en god flad side. Og det her, den har jeg jo mange af. Men jo dybere den står ned i sandet, jo mere stabil står den også. Og også jo større flader man har arbejdet med, for det er altså lidt et puslespil. Jo flere muligheder har man også for, hvor stenene kan være. De skal jo stå helt tæt på hinanden. Jeg synes, det er så svært at få dem til at stå tæt på hinanden. Ja, men det er det. Det er også derfor, man skal have mange muligheder for at komme ind her. Man skal dreje den tyve. Helt vildt. Det er svært, men også sjovt at pigge sten. Man kan sammenligne det lidt med håndskrift. Der findes ikke 2 personer, som hverken skriver eller pigger sten på samme måde. Så har man mod på selv at gå i gang, så er der garanti for noget unikt og meget personligt. Men vi må lige slippe stenpikkeriet lidt, for nu er hulen blevet færdigsamlet, og den skal op i højden. Konstruktionen ser let og luftig ud, men den vejer faktisk over 250 kilo, så det kræver, at alle hjælper til for at styre hulen helt rigtigt på plads. Nå, jamen, jeg tager en kop kaffe. For at være 100% sikker på, at hulen bliver, hvor den skal, så sætter Martin 2 stolper af kraftig kaliber til at understøtte bunden på hulen. Bettina er begyndt at lægge klinker på det, som skal blive til Pers terrasse, og hvis du synes, de ser lidt brugte og vejrbitte ud, så har du fuldstændig ret. De her klinker, ikke? De betyder faktisk noget helt specielt for jeres far. Fortæl mig lige, hvad det er for en historie, der er med dem. Historien er, at for en del år tilbage, der blev de købt, og der blev lagt en fin terrasse. Så skulle de så flytte fra det hus, og så skulle terrassen pilles op. Fordi, og hvem gjorde det? Ja, det gjorde du. Jeg gjorde en stor del af det i hvert fald. Men det var også okay, altså, kan man så sige. Ikke? Men så skulle de så flyttes over til et nyt hus, hvor de ikke blev lagt. Og så skulle de så flytte derfra, og så skulle stenene selvfølgelig med igen. Og det var herud til? Og det var så herud til. Og så stablede vi stenene derovre bag hækken. Og der tænkte jeg, nu er det så sidste gang, jeg rører ved de sten, fordi det gider jeg ikke. Så Alexander, hvordan er det at se stenene her? Ja, altså, det er godt at få dem lagt, og vi håber lidt, at hun kan lægge dem fast nu. Altså faktisk give dem noget cement eller et eller andet, noget lim. Så Bettina, de klinger, de må ikke flyttes igen. Det er det, de står og siger. Husk det nu. Jo, jeg skal nok huske det. Altså, kan I en sidste gang hjælpe med at bære klinkerne over? Ja, det er det okay? Det er helt i orden. Det er godt. Bettina limer ikke klinkerne på, men lægger dem pænt, så ingen får lyst til at fjerne dem igen. Martin monterer et hjullav, som skal gøre, at hængestolene kan svinge lidt fra side til side, men det bliver først i morgen, for vores anden dag i Slagelse lakker mod enden. Ved familien Lynes nye hygge- og bålsted mangler der stadig en hel del. Pers terrasse er næsten lagt, men der skal plantes mange buske og blomster omkring den. Hulen derimod er færdig, og inde i den sidder David og Alexander og gemmer sig. Så mødes vi i hulen. Ja, hej Miller. Ej, hvor er det hyggeligt heroppe. Ja, den er hyggeligt i hvert fald. Ja, den hule, som vi har gået og lavet de sidste par dage til jeres mindre søskende. Ja. Hvad tror David, at de siger til den? Jeg tror, at de synes, den er super fed, fordi der er rigtig langt ned. Og det kan de godt lide. Og det kan de godt lide. Og så er det rebstigen, den kan man pille op, og så kan vores far ikke komme herop. Det er kropumuligt, altså. Så det bliver jeg glad for. Det er godt at høre. Ja. Og så tænker jeg på, altså jeg er jo stadig meget imponeret, eller man kan sige, det er jo ret specielt, at det der med, at I er 8 søskende. Det er der jo ikke så mange, der har. Altså, Alexander, hvordan er det at være så mange søskende? Altså, nu er det jo fantastisk, fordi det er fantastisk alle sammen, ikke? Og de giver jo en så meget energi. Men jeg kan huske, da man kiggede folkeskole, altså når man er i den alder, så vil man jo gerne være ligesom de andre og være normal, ikke? Altså, det var jo nærmest en stående joke, at ens mor var gravid hele tiden, ikke? Altså, det var sådan, at du startede skole, så hvad blev det? Ja, det blev så pige eller en dreng, ikke? Altså, så der var det sådan lidt, hvorfor skulle du have gravid hele tiden, ikke? Men nu er det jo simpelthen fantastisk, altså, og hvis man tænker frem bare i tiden, altså, vi har en stor familie i forvejen, og om 20 år, når bare de sådan, vi skal mødes og spise sammen, altså med børnebørn og kærester og sådan noget, det bliver jo helt vildt stort. Altså, det er en balsal, vi skal fatte i, jo. Så det lyder hyggeligt. Ja. Altså, jeg vil sige, det er nok ikke i hulen, vi skal mødes, vel? Nej. Altså, vi kunne bygge lidt til. Det kan godt lave en udbygning. Ja. Og de der Marie-kiks, er det nu, du skal have en? Eller hvad? Det er sådan en hulekiks, jo. Det er en hulekiks. Godmorgen. Der er noget, jeg tænker på. Altså, Bettina, du har jo 3 børn, ikke? Ja. Og du har mange, Martin? 1. Det er jo 4. Det er jo kun halvdelen af Pers
børneflok på 8 børn. Det var ret vildt at tænke på, ikke? Meget. Ja. Nå, men de 6 mindste, de kommer hjem her senere i eftermiddag, og der skal vi jo være færdige med haven. Men skal vi så bare starte med at få blomsterne ind og komme i gang? Det synes jeg, vi skal, ja. Hortensia, rød kornel, indianermynte, høstanemone, asters, katteurt, lupin, rørblomst, sommerfuglbusk, mamelukærmer. Ja, der kommer ikke til at mangle hverken stauder eller buske i familie Lynes nye have. Fordi den hedder jo en indianermynte. Ja, det gør den. Og hvad er der specielt den her? Altså, den har jo en super flot blomstring, og så tiltrækker den enormt mange. Du kan allerede se bier og insekter. Den dufter. Den er altså sådan en læbeblomst. Den har meget nektar i dens blomstring. Og så har den det her myntedufte. Der, hvor den oprindeligt kommer fra, der har man faktisk brugt den til urtemedicin og til spise. Men herhjemme, der bruger vi det mest til pynt. Ja, og den er rigtig flot. Ja, rigtig god. Vi ved jo, at Per elsker blomster og nyder at sidde udenfor. Derfor planter vi stauder omkring hele terrassen og stien derind. Og med alle de mange forskellige farver og dufte, skal hans nye fristed nok gøre lykke. Det her, det er altså bare en rigtig dejlig staude. Det er en katteurt. Den står med de her smukke lille blomster og blomstrer hele sommeren. Den skal dog stå solrigt, men den bliver så fint tæt, den kommer simpelthen til at lukke af her. Ved siden af her, der er lupiner, som vi jo nok kender. De bliver jo ret høje og kan godt være ret vilde i det. Men en flot kontrast farvemæssigt, og så samtidig med, hvis man er træt af, at den spreder sig så meget, den lupin her, så er det egentlig bare, når den har blomstret, og den tørre frøstand, den står, så bare lige at få klippet den af. Der arbejdes ved alle 3 projekter lige nu. Pigerne planter ved Pers terrasse. David og Alexander arbejder på højtryk med at lave adgangsvej til hulen. Det laver de med resterne af brædderne for hulebyggeriet. De sætter dem på højkant. Ikke det mest gåvenlige, men det er med til at gøre turen mere udfordrende og spændende. Og Martin, han er gået i gang med at plante store blomstrende buske. Rundt omkring bålpladsen her, der planter vi mamelukærmer. Det er en kraftigt voksende busk, som bliver lidt højere, end den er her. Og det giver egentlig en fantastisk læ rundt omkring det sted her. Det er meget fedt, fordi når du kommer herud, så får du lyst til at gå ind i det rum og se, hvad der er henne. Mamelukærme er en utrolig flot blomst. Den sætter altså blomster hele sommeren, og de dufter helt fantastisk, dem her også. Og så er de jo rigtig, rigtig flotte at kigge på. Det eneste af ved den her, det er, at den fryser tilbage om vinteren. Så om foråret skal man altså klippe dem helt ned ved, for at man får en ny og flot blomst næste år også. Der skal færdiggræs på jordvolden ved bålpladsen. Bettina har været omhyggelig med at lave den i bløde former, så græsslåmaskinen ikke får noget problem med at komme op og ned. Der bliver selvfølgelig en del slalomkørsel, for vi har placeret kampesten i volden, som udover at være dekorativ, også skal fungere som siddepladser ved bålstedet. Yderligere 2 siddepladser er også ved at være færdige, nemlig de 2 svævestole. De tilfører bålstedet farve, og det at svæve over græsset vil være en sjov kontrast til at sidde på de tunge kampesten. Så er det jo altså her, jeres far, Per, han kan sidde og nyde en dejlig kop te, ikke? Og vi har jo lavet den sådan, at den er lidt svær at komme ind på her. Terrassen, ikke? Kan I se det? Jamen, det er jo sådan en lille fartbegrænser, kan man sige. Ja. Man kan ikke rigtig løbe herind. Man er nødt til at gå stille og roligt. Det er nemlig det. Så de skal lige tage toppen af farten, ikke? Ja, sådan en afstressningssti, kan man sige. Ja. Hvordan tror I, at jeres far vil reagere, når han ser den her? Han bliver glad. Han bliver glad. Det tror jeg også. Der var en helt sansehæve, der er her jo med al duften over det hele og sådan noget. Så det, han bliver rigtig glad, tror jeg. Og hvad siger søskende David, når de kommer hjem? Naura, eller sådan noget, som Rip Rap og Rup plejer at sige, ikke? Jeg tror, de bliver rigtig overrasket. Det tror jeg faktisk. Ja. Og nu er der heller ikke lang tid, de kommer hjem. Nej, men meget det sidste. Ja, mange lige det sidste, og er der kræfter til det? Ja, det er. Så lad os lige få fikset det. Super. Familien Lyne har haft mange drømme og ønsker fra haven. 3 af dem er snart virkelighed. David skærer færdiggræsset til omkring de store kampesten, og bålet tændes op, så der kan grilles, lige så snart Per og børnene kommer hjem. Så er haven færdig. Hængebroen og hulen heroppe mellem træerne er klar til at blive indtaget af børnene. Og Pers terrasse, hvor han kan sidde og få en rigtig tiltrængt pause. Og David, han er i gang med at sende flaget til tops på den her skønne sommerdag. Og så er der jo altså familiens nye samlingssted, som også er blevet færdig. Jeg kan se, at der er allerede nogen, der er gået i gang herovre. Og ser det bare rigtig, rigtig hyggeligt ud. Der skal nemlig både være popcorn og pølser og pandekager, hvad ved jeg. Og nu vil jeg gå ud og tage imod familien.
For 3 dage siden havde familien Lyne en stor, flot parklignende have. Men alle synes også, den var lidt kedelig og havde ikke rigtig lyst til at komme ud i den. Per og børnene ved godt, at haven har været under forvandling, men da de tog afsted i forgårs, var intet færdigt, og det første, der møder dem nu, er en ny og spændende hule. Og lad os se, hvad de siger. Glæder jer til at se, hvad vi har lavet? Ja. Og hvad jeres store brødre har hjulpet til? Øj, hold da op. sket? Hule op i et træ. Hule op i et træ, og så kan man kravle op her. Hvordan får I sådan nogle idéer? Det har jeg aldrig set noget lignende. Det er utroligt. Og så er den orme. Fantastisk. Ja. Men så må jeg lige høre, altså jer der er deroppe, vil I ned igen, og så med videre ud og se, hvad der sker her? Det er godt. Men jeg vil lige høre jer to her. Hvad siger I til jeres nye hule oppe i træet? Jeg synes, den er sej. Jeg synes, det er bare godt og flot. Per har altid drømt om et sted, hvor han kan sidde med sin elskede kop te og skrive løs. For Per han har en lille forfatter i maven, og hvem ved, måske kommer der en bog til verden i Pers nye åndehul. Og nu går vi videre i haven og ser, hvad der er sket, ikke? Nej. Per, det er jo din jo. Ej. Det er jo din terrasse jo. Det er det, de kalder børnefri zone. Ja, det er det nemlig. Har I hørt det, børn? Børnefrit område. Hold da. Ej, fantastisk. Jeg synes næsten, du skal lov til at... Jeg kan slet ikke vente. Og indtage den. Jeg kan godt lide det der med, at man skal gå. Er det ikke bare lige ind? Men jeg kan godt lide, at man går frem og tilbage. hvorfor vi har gjort det? Det er fordi, hvis der er nu nogle børn, der alligevel kommer herind, så bliver de nødt til at tage lidt af farten af, så kan de ikke løbe lige hurtigt, vel? Nej, de kan ikke sådan bare løbe til mig. Så jeg kan skal vi ikke lige se jeres far ligge ned i den? Til min te. Ja. Fantastisk. Er det dejligt? Om det er. Jamen, her kan man jo virkelig slappe af, fordi man er lukket inde. Ja. Og det, at man bliver lukket inde her, det gør, at man automatisk ligesom er afsondret, aflukket. I stedet for, at man sidder ud mod det åbne, så er man ligesom hele tiden åben, orienteret i alle retninger, og hvad der sker. Men det her gør jo, at der bliver en sådan naturlig form for afsondrethed. Og det var det, du skulle have jo. Det var lige så du kan fantastisk. få lidt ro. Alle i familien har ønsket sig et sted, hvor de kunne samles til udendørs hygge. Og så er et bådsted jo oplagt. Vi har lavet et midt i haven med masser af siddepladser og god læ fra blomstrende buske. Kom herover til dig. Dog. Nej, jeg kunne slet ikke se jer. Hold da op. Det er jeres... sæt jer over på stenene. Så laver jeg lige nogle kunster. Hvad er det her? Hej med dig. Det er jo samlingsstedet. Fantastisk. Har jeg som kander her? Men nu har du popcorn. Ej, super. Har I set det, børn? Popcorn. Nå, hvad siger I familien til jeres nye, og nu gælder det jer alle sammen. Hvad siger I til jeres nye samlingssted her? Det er super. Ja. Det er super. Og det er lige her, hvor der er mest sol faktisk hele dagen. Ikke? Og der er også her, der er aftensolen til sidst. Ja. Man kan jo sagtens sidde herude med en trøje på, en jakke, omkring bål. Det er jo super. Det er fantastisk. Ja. Jamen så tillykke, og skål! Man behøver selvfølgelig ikke at være alenefar til 8, for at en hule og en terrasse og et bålsted, det giver mening. Jeg håber, I derhjemme